De danske børneinstitutioner og skoler skal være for alle. Rummelighed og inklusion er grundlaget for at give alle en ordentlig uddannelse. Men når man åbner døren til mange danske børnehaver og skoler, kan man se stigende individualisering, mere uro og mindre tolerance. Når mange elever oven i købet bliver ført fra specialundervisning ind i normalklasserne, forstærker det uroen, og der kommer pres på solidariteten og fagligheden. Det vil vi ændre. 14% af eleverne i den danske folkeskole får specialundervisning, og det er omkring en tredjedel af det samlede ressourceforbrug til folkeskolen, der går til specialundervisning. Det børn ikke kan, altså i stedet for at snakke om hele tiden, hvad de ikke kan, så kunne man jo begynde at lære dem det. Vi skal ikke lukke døre for de unge allerede i grundskolen. Vi skal holde dem åbne, og det gør vi også ved at holde eleverne sammen og lade eleverne bruge klassefællesskaberne til at kunne hæve hinanden og lade hinanden følge med. Det er jo således i hvert fald i Danmark igennem de sidste 100 år, at vi har ment, at skolerne var en vigtig institution til at bryde det, vi kalder den negative sociale arv. Det vi kan se, det er, det er ikke lykkedes. Det er slet ikke lykkedes. De sociale forskelle er større, end de nogensinde har været. Og vi kan se det såvel i PISA-undersøgelser som andre steder, og vi kan også se senere ud på arbejdsmarkedet. Så her har vi tabt. Der er vi virkelig dårlige. Hvis man sætter nogle mennesker ind i et uddannelsessystem, som garanterer, at de bliver fiaskoer, så skaber man altså øjeblikkeligt, nærmest fra første dag, dårlige liv for dem. Så taber vi omkring et sted mellem en femtedel og en fjerdedel af en ungdomsovergang. Og det har vi slet ikke råd til, men aller værst, det er helt moralsk uacceptabelt. Center for Rummelighed samarbejder internationalt med inspirerende projekter. I Storbritannien har Creative Partnerships forbedret skolen for over 1 million børn i mere end 4.000 skoler. Hundredvis af kunstnere har inspireret elever og lærere til større engagement, og metoderne er grundigt dokumenteret gennem forskning. To change teachers, you have to do it in their classroom with their children. So why we put creative professionals into the classroom is so they model the behavior and teachers can see the impact on the children, and then they want that. Because if you've seen children who are working like this, then you have to come out going, I want that. That's how I want my classroom to be. The people we had the most support from and always most understood what we were talking about was the finance ministry. They completely understood this. I USA samarbejder vi med Camp Red, som bruger professionelle filmfolk til at skabe social forandring blandt udsatte børn. I thought, we have this amazing resource. We have these fantastic new cameras that have come out and are being used on all these high-end movies and TV product, everything under the sun. Would it be interesting to actually experiment with the idea of letting kids come into our studio, come into our world for a few weeks and just shoot these cameras the same way that a big movie set or a big TV show would shoot these cameras? So we didn't actually make any point of separation and say, well, we should really treat them like kids. We should dumb it all down and make it very, very simple. We said, okay, here it is, go shoot. And don't be afraid to make mistakes. Don't be afraid to break the rules. Let the kids be in charge and the staff is there to assist and help them. The kids themselves aren't thinking about technology barriers. They're just thinking about it as a creative tool to tell a story. They weren't burdened by any of the technology. They completely embraced the technology. They didn't find it a restricting factor in the least. It was an enabling factor, allowing them to take risks and make mistakes and fail their way to success without any concern that that's a mistake. It didn't matter. And in that process, they made very few mistakes. So when you take away the perceived barriers, you realize actually there are no barriers. Kids can do anything. Center for Rummelighed udvikler nye metoder og materialer. Vi producerer blandt andet dokumentarfilm til debat og oplysning. Vi viser mobningens store personlige konsekvenser, og vi hjælper eleverne til sammen at bekæmpe mobning. Jeg har beskæftiget mig med mobning som fagperson i 11 år. Og jeg har i forgår siddet og læst en 50-60 skolestile om mobning, skrevet af børn mellem 13 og 15 år. Og det berørte mig dybt. Altså det her emne, man, det er umuligt at få elefanthud, næsten uanset hvor mange år man har beskæftiget sig med det. Og der læste jeg blandt andet en beretning fra en dreng, der fortæller om lysten til at dø.
Det kan godt være, at de ikke har gjort det, men jeg vil sige som voksen i det her samfund, jeg synes, det er alvorligt at have børn, der tænker på at dø. Jamen, det er ikke noget, jeg fortæller for børn i mange igen, men altså, jeg stod i 2 år i træk i 7. og 8. klasse. I hvert fald i 7. specielt, kan jeg huske det. Og der var der faktisk ikke, og jeg ved, det lyder overdrevet, men der var ikke en dag, hvor jeg ikke gik hjem og ikke lige sad med den spejlerdolk, jeg havde fået, da jeg var yngre og lige overvejede, om man bare lige skulle gøre det forbi. På Bordings Friskole har vi interveneret med rollespil og klassesamtaler for at støtte eleverne i at kunne udvikle sig frit. Det kunne vi også altså sådan lave en situation, ligesom hvor vi aftaler et 12 frikvarter, og så er der en, der bliver holdt udenfor. Pigerne finder på idéer til at spille en velkendt situation. Den store gruppe aftaler at lege sammen, men der er en pige, som ikke er så velkommen blandt dem. Jeg tænkte, skal vi ikke med i Kongens Have? Okay, lad os lige prøve at tage den lille bitte bid igen. Bare lige hurtigt. Hvis du kommer ind igen, og hvis du, Philippe, tænker dig som dronning, så er det noget med hej. Hej. Er vi ikke med i Kongens Have lige efter skole? Jo, så er jeg hjemme hos dig. Vi skal bare i Kongens Have. Må jeg ikke komme med? Vi har kun 5 klipper i 10, og så... Så ringer alligevel lige om lidt. Altså, jeg blev på et tidspunkt opfattet som den voldelige herinde i klassen, ikke? Og det har jeg faktisk været rigtig ked af at være, fordi det føler jeg har fået andre syn på mig til at være sådan lidt, hun slår fra sig, hun kan godt klare sig selv og sådan noget, og det har jeg egentlig ikke haft lyst til at være, og har svært ved at ændre det, og det er fordi man ikke rigtig kan blive sådan accepteret. Altså sådan, man får det jo også bedre, hvis de andre i klassen har det godt. Så altså, hvis man kigger, så kan man jo... Så kan det være, at der er en, der har det dårligt, så kan man prøve at hjælpe dem, og så har man lige pludselig en helt god ven, ikke? Center for Rummelighed arbejder med trivsel og faglighed. På Enghavegård Skole hjælper vi en 8. klasses årgang med at skabe bedre og dybere relationer. Vi hjælper eleverne med at træne deres venskaber gennem filmproduktion og interviewtræning. Det giver dem kompetencer, færdigheder og social tryghed. Jeg er helt sikker i min tro her, fordi i forhold til den i forhold til den mere sådan traditionelle faglig bundne undervisning, så sker der jo det, at når du kommer ud med det, du kommer ud med her, og når vi lader eleverne arbejde sammen på den her måde, så sker der noget andet læring, og det der blandt andet sker, det er den der oprettelse af et fællesskab. Og hvis man først har fået oprettet det der klassefællesskab, hvor rummeligheden og forståelsen for hinanden og de positioner, man har i forhold til hinanden er, og hvis eleverne kender deres rolle og ved, hvor de kan sætte sig selv ind, og at man er positivt nysgerrig på hinanden og sådan noget, så tror jeg, at det er meget nemmere at lave faglig undervisning, uanset hvordan man så gør det. Altså det kommer til at give et enormt råderum. Folkeskolen fører nu mange børn tilbage fra specialundervisning til normalklasserne. Men hvis personalet ikke bliver hjulpet til at rumme og støtte alle, bliver resultatet bare en ny form for eksklusion inden for skolen. Det vil vi modvirke. Man kan ikke bare lige tage de elever, der går på specialskole og specialklasser i dag, og så sige, så er det over en almindelig klasse. Det kræver en hel del. Man skal se, om man er på tålt ophold, eller man er inkluderet. For der er rigtig meget inklusion, der er tålt ophold, hvor barnet i bund og grund er rigtig, rigtig isoleret, og inde i sig selv føler sig fuldstændig alene. Og det har vi jo kunne se på mange af vores børn, når de kommer her, at de har følt sig i folkeskolen fuldstændig alene. Man har meget løse tøjler og ens skoledag bestemt, men egentlig selv. Det kunne også til sidst blive for meget det gode, fordi man vil gerne lære noget også. Vi gør meget fagligt. Fagfagligt her. Vi gør meget i, at det her det er altså en skole, og der vi tager dem til afgangsprøver, de nationale test, de har alt det samme som alle andre. Og de klarer sig formidabelt faktisk til afgangsprøverne. Altså der er jo tæt samarbejde så med UU-vejledere, ja. fra 8. klasse af. Mm. Og alle er jo, altså, har jo ret til en ungdomsuddannelse, og nogle gange skal den særligt tilrettelægges. Ja. Mit temperament har altid været et stort problem. Og det er det nok også stadig nogle gange, men man lærer at takle det bedre. Jeg har lært at tage mere ansvar, blive mere voksen, og så man føler sig, altså selvfølgelig bliver man ældre, men man føler sig også ældre, så det er jeg selv glad for. Vi gør meget i at socialisere i forhold til gruppen, men man er nødt til kognitivt at undervise i
i alle mulige ting i. Hvordan er man en god ven? Hvordan gør man alle de her ting, som alle almindelige børn aflæser? Altså, vores indsats i forhold til det er jo så at lære dem det. Altså, det børn ikke kan, altså i stedet for at snakke om hele tiden, hvad de ikke kan, så kunne man jo begynde at lære dem det. For at man kan inkludere elever med specielle behov, uden at det går ud over de andre elever, der er vi altså nødt til at have ressourcen med. Således at klassens almindelige lærer bliver aflastet i forhold til eleverne med særlige behov. Hvis ikke der kommer en sådan ressource med ind i klassen, så vil det uværligt gå ud over de andre elever. Vi lader lærerne, underviserne rundt omkring i stikken, hvis ikke vi kommer ind med nogle redskaber og nogle bud på, hvordan rummelighed. Det lærerne i højst grad efterspørger, i øvrigt ikke bare i Danmark, det er efteruddannelse med hensyn til at håndtere elever med særlige behov. Det, der er brug for, det er at arbejde med, hvordan får man klassefællesskaber til at fungere. Hvordan får man meget forskellige artede elevgrupper til at fungere. Det kan være en udfordring eller en styrke, når mennesker med mange forskellige kulturelle baggrunde skal arbejde sammen. Center for Rummelighed sætter fokus på identitet og kultur. Målet er at gøre diversitet til en styrke. Danny, du må ikke tage penslerne. Jo, du må sige til. Ja, men du må ikke tage dem. Jeg siger det til Sten til dig. Nej, fordi jeg tog den fra dig, fordi du ikke måtte. Jo, jeg må. Jeg spørger. Jeg siger det. Ja, men Danny, ved du hvad faktisk? Jeg ved godt, du ikke kan forstå helt reglerne. Det er fordi, vi snakker dansk. Næsten alle, ikke? Og så er det fordi, man ikke må røre panserne. Ideen om danskhed etableres tidligt. Når selv børnehavebørn siger, at vi taler dansk her, så bliver forskellen på os og dem meget tydelig. Hvis man ikke taler dansk her, så opfører man sig altså ikke rigtigt. Men Danny, hvis du godt vidste, man ikke må tage pæsterne, hvorfor gjorde du det så? Det vidste jeg ikke. Personalet har ikke mulighed for at se alt. Udskilling kan ske i det skjulte. Men eksklusion sker aldrig i et tomrum, og vi kan modvirke eksklusion. Ideerne om, hvad kultur og etnicitet betyder, udvikler sig over tid. I 1996 havde Mohamed Hamouti en temmelig neutral forklaring på, hvad identitet betød for ham. 15 år senere har han fået nogle mere blandede oplevelser med sig. Identitet, det kan være ret mange ting. Altså, det kan være fra ens pas til ens tykkelse, til ens længde, til ens øjnefarve, til ens hudfarve, altså, til ens hårfarve. Altså, der er så mange ting. Man kan sige det på identitet, det er jo ligesom ens legitimation, eller altså hvordan man er. Når man så er etnisk, så føler man sig meget udstillet. Jeg kan huske meget i forhold til politik og ting og sager, at når jeg kørte bil, det var det vigtigt for mig at være en god ambassadør. Så hvis jeg holdt tilbage for cyklisten ting og sager, så kunne de se, at der var en god etnisk person. Jeg var den første kontorliv i stats, overpræcis, som var sådan en statsamt, som nu hedder en statsforvaltning. Og for mig var det utrolig vigtigt at være en god ambassadør, som etnisk fyr og så videre, fordi på den måde så kunne det åbne op for, at andre med anden etnisk baggrund kunne få elevpladser. Jeg kan huske, da jeg arbejdede derinde, der var jeg formand for fredagsbar, jeg var formand for kageklubben, og jeg havde virkelig sørget for det sociale liv. Det kan man godt se. Jeg havde virkelig sørget for det sociale liv i det her år på Sedum her, og vi tror, vi var 70 ansatte. Og så den 12. september 2001, så kommer der en gut hen til mig, som jeg har reddet for en rørfuld og fulgt hjem i, sendt hjem i en taxa, når vi var i byen og så videre, så spørger mig, hvornår jeg vil flyve en flyvemaskine ind i overpræsidiet. Det vil sige, sammenlignet meget med noget af det, jeg tager allermest afstand fra. Og der kan jeg huske, lige den dag, så sad jeg og tænkte, hvad er det, der sker her? Jeg har givet afkald på lidt min egen kultur, min egen religion og så videre, og så alligevel, så anerkender de mig. Og der kan jeg huske, at det var det, der skete, som var meget tydeligt, der var, at efter 11. september, der var utrolig mange, der gik hen og blev fanatiske. Modsat side. Og så det ligger ind, det der, hvis man ikke bliver accepteret i det danske samfund, eller sådan noget, så er der etniske danskere, som bliver nynazister eller rocker, fordi man søger til. Altså man søger noget at være sammen med andre omkring noget fællesskab. Og der kan jeg huske, at der var jeg sådan en, der var tænkt, skal jeg gå over i en eller anden lejr? Nej, men så er jeg så fornuftigt nok til at lade være, vel? Men jeg kan bare huske, at det rammer mig, og det rammer mig helt vildt meget. Jeg havde det så dårligt i rigtig, rigtig lang tid. Så jeg tror ikke, det bliver nemmere. Jeg tror, det bliver nemmere for forældre at forstå systemet for at støtte deres børn. Men jeg tror, de unge i dag er lige så splittet, som de var for 15 år siden. Arkitektur og indretning kan hæmme eller støtte læring og rummelighed. Alt for ofte bygger man nyt eller bygger om,
uden at have klare pædagogiske mål og retning. Sammen med arkitekter, forskere og personale skaber vi et bedre samspil mellem rum og rummelighed. Vi skal simpelthen vende om på den måde, vi ser skolen på. Vi skal ikke få tilpasset de unge mennesker til skolen og fortsætte ud af sporet. Vi skal godt nok gøre dem dygtige. De skal have mere af det og mere af det og mere af det, så de bliver bedre til matematik, så de kan løse sinus og cosinus og hvad det nu ellers hedder. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan giver vi dem lyst til at være her. Og når det er gjort, når vi har dem inden for døren, når vi har dem her, når de har lyst til at være her, når de føler, at de kan være sig selv bekendt, så skal vi selvfølgelig være ambitiøse, og vi skal stille krav, og de skal lære noget. Men vi bliver nødt til at møde dem på en anden måde, tror jeg, end vi har gjort generelt i skolesystemet. Jeg tror, man kan nå rigtig, rigtig langt, hvis arkitekturen og det lærersamarbejde, der foregår i arkitekturen, hænger sammen og fungerer, og at man har nogle fælles visioner for, hvordan de rum skal bruges. Og hvordan stiller de nye fysiske rammer læreren? Det stiller læreren enormt sårbart, og det stiller skolen sårbart, fordi de står ligesom, at skal opfinde den dybe tallerken på de enkelte skoler. Og så skal jeg lige fortælle jer lidt, hvad det her er. Den helst, den er fra det her reg og ind til indevægen. Og så er der en bro, og det er derfor, at vi har sat to reg op, hvor vi har nu glædet det slamme i løbet af weekenden. Målet er at inspirere lærerne især, men jo selvfølgelig også børnene til og eleverne til at tænke læring på nye måder. Eleverne til at få rum og plads, fleksibilitet til at lære på de måder, som falder dem for. Og lærerne til at tænke ud af boksen eller ud af klasselokalet og kan man sige, give eleverne fri på nogle måder, kunne man måske sige. Fordi det er jo også det, der sker med de klasserum, der er nu. De er bundet, både lærere og elever, af nogle særlige rammer. Så det, der ligger lige for at gøre, den måde, der ligger lige for at undervise, er jo lærerne doserer til eleverne. Det er det, der virker, og det er det, man har, når man kommer ind af klasselokalet. Så hvis man skal gøre noget andet, så skal man til at ud og finde det, skal man til at booke det på intra, så skal man til at rykke det hele rundt, og så er de første 20 minutter gået. Ikke? Her skal vi gerne have noget, hvor man kan, som er lige til at gå til, og der er mulighed for at gøre noget andet. Det, som jeg oplever rundt om i landet i kommunen, det er, at den enkelte skole står hver gang med opgaven med at opfinde, hvad så nu? Lige præcis. Vi har været hos arkitekter enormt behov for, at der er meget mere skarphed fra brugerne og fra lærerne, først og fremmest fra lærerne, altså, og meget mere viden om, hvordan er det, man gør det her? Hvordan understøtter man de forskellige intelligenser osv.? Vi har haft en arkitekt og en forsker med, som har gjort rigtig meget for, at vi bliver ved med at holde fokus på, hvad er det, vi vil med det her rum, hvilke funktioner vil vi have, hvilket miljø vil vi skabe. Det, vi har gjort os umage med, er at holde fokus på den her særlige målgruppe og på læring, pædagogik omkring og sådan fællesskab, hvordan bevæger man sig, hvordan er man sammen som unge mennesker, hvordan lærer man. Og forskellige unge mennesker, for unge mennesker har også forskellige behov, hvordan kan forskellige unge mennesker forskellige steder i det samme store rammer gøre de her være til stede og lære. Det, som jeg tror er rigtig væsentligt, det er, og fantastisk jo er, at man har opdaget, at man lærer bedre, når man har det godt, og når man føler sig tryg, og når man har selvtid, og man har mulighed for at finde hjem. Vi bygger på forskning og skaber resultater gennem kreativitet. Vi tror på, at alle skal med.